Mit navn er Morten Schmidt. Jeg er en ung mand på 62 snart. Kommer fra Svenstrup, en lille by uden for Aalborg op i Nordjylland. Hvis største aktiv er, at der er en pølsefabrik for øl. Det knirken, man kan høre, det er mine støvler, fordi jeg sidder og spjætter med fødderne, når jeg taler. Jeg ved ikke hvorfor. Losing it. Always on the move. 0 subscribers. Forhåbentlig er der lidt efter den video her. Jeg vil gerne lave en YouTube-kanal, hvor jeg deler noget af det her motorcykelkørsel med jer, fordi det har fyldt, og det fylder rigtig meget i mit liv. Jeg har faktisk kørt motorcykel siden jeg var 18 år. Det hele det startede, da jeg var 10. Så fik jeg en tur på genboens Puch Maxi. De store drenge, de havde jo pukker med gear. Dem fik jeg jo ikke lov til. Men en lille Puch Maxi ned ad Marathonvej. Der gik et eller andet klik herinde. Fuck, det var fedt. Så mine forældre, de var, nej, du kan gå til badminton eller bordtennis, mand. Ja. Så min onkel, han havde sådan en gammel SCO med pedaler på uden gear. Den fik jeg. Fik savet skærmen der og gjorde noget ved styr, og så jeg lignede sådan en Ole Olsen. Altså, det var... Og da jeg var 13-14, der fik jeg... Jeg havde sparet penge sammen til, sådan gjorde man jo dengang. Jeg startede med at arbejde bare lige for det på plads. Meget tidligt. Kom i smedelærer, da jeg var 14. Der fik jeg købt en Puch flagskib. Det gik ikke ret lang tid med, fordi den kunne ikke køre ret stærkt. Så fik jeg købt en 4GS Yamaha med skivebrems. Helt ny, den kostede 4500, purpurrød. Den købte jeg nede ved Kaj, nede i Støvring. Pukkelkaj, som han hed. Og jeg kørte lige ud til Ruben og Jesper. Og fik taget plumpen for satan. Og så gik jeg ellers bare afsted. Jeg brugte ikke min tid på ret meget andet, end at få den der motorcykel, eller knaller til at køre stærkt. Jeg kom så i smedelærer. Der kaldte de mig ikke andet end tuneren. Så det var sgu bare at drikke bajer i weekenden, så få Yamahaen til. Jeg tror, den kørte over 100 på et tidspunkt. Det var fandme fint. På min 18-års fødselsdag, dagen efter faktisk, den 6. april 1981, der hentede jeg en check på 31.000, og så tog jeg bybussen ud til Skalborg med min knallerthjelm i hånden. Og afleverede den skide check der, og så fik jeg en brugt Z1000. Jeg havde ikke rigtig styr på at køre den der. Omgivelserne, de gav mig 14 dage, men jeg snød dem sat. Samme sommer skulle jeg jo sydpå, det gjorde man jo dengang, og satte ned og bare ned på autobanen. Og så som sponsor, så fik jeg min kammerat Frans til at tage med. Han har ikke motorcykelkører godt, så han måtte sidde bagpå, kede sig, så han satte sig til at drikke bajer, og blev stiv, mand, og sad der og vinglede rundt, så jeg måtte binde ham sammen med eller fast til mig selv med 2 livrem. Vældig. Jeg kørte. Jeg elskede at køre. Og bare knalde ned over autobanen, det var det eneste, jeg ville. Skal vi ind og se? Nej. Jeg skal bare køre. Sådan har jeg dybest set altid haft det. Og sådan har jeg nu. I kommer ikke til at se ret mange sådan seværdigheder. Så jeg er pisse dårlig til at holde pauser. For jeg elsker at køre. Og når jeg kommer op og sidder på den, så er jeg bare afsted. Det gik slag i slag. Jeg havde den der Z1000 nogle år, så havde jeg en kort overrække, den her CB1100 Super Bulldog. Super fed bike også. Og så købte jeg min Cava. Den var jo lige kommet dengang, og skulle det være en 1100, det havde jeg ikke penge. Derfor jeg fik den her Cava, og fik den malet hvid perlemor, det var så fantastisk. Den står jo faktisk hjemme nu, men den tror jeg, den er kommet over 400.000 kilometer. Den har været faktisk her i Marokko og Nordkap. Det billede her, det var fra Portugal, hvor det er så 30 år siden. Den er 85, så jeg tror, det er 86 det her. Hvor jeg er i Portugal ved nogle venner i en vindmølle, tror jeg. Og det var dengang, man havde landkort. Og så jeg Gibraltar på den. Fuck, man, det var magisk. Nej, det er lige der. Jeg skal kraftedeme. Jeg tager til Marokko, man. Jeg kan komme med en færge. Og mig ned, og kørt 7 dage hernede. Jeg kan slet ikke huske, hvor jeg var henne. Jeg kan bare huske, de råb, "Hello, my friend! First day in Morocco, I show you everything." Og det var ved at gå helt tossegalt. Altså, det gjorde jeg ikke. Ja, men jeg rodede mig ud i alt muligt. Det var en vild rejse. Og det var dengang, at der var ingen mobiltelefoner. Og der var ingenting. Og der var ingen, der vidste, jeg var. Og jeg kan huske, da jeg kom tilbage til Spanien, der brugte jeg 100 kroner på at ringe hjem. Fordi jeg havde simpelthen så meget kontaktbehov. Den har kørt over 400.000 kilometer i dag, og nu har han lavet om til det her rat bike shit. Men altså, fed motorcykel, mand. Jeg har været på 3 ture på den med kæreste på, bagsæde og telt og kogrej. Og jeg kan se oppakning. Det er helt vildt, hvordan. Men det har jeg, og det var fandme tider. Bla. Nu er jeg her. Og den her optagelse af introduktion af mig som motorcyklist, den bliver lang, så jeg må hellere egentlig bare stoppe.
der går mange år siden da jeg var 50 år, der lavede jeg en liste over, hvad jeg vil have mere af, og hvad jeg vil have mindre af. Ikke en bucket list, det er helt unødvendigt. Men hvad vil du have mere af, hvad vil du have mindre af? Og der står motorcykler øverst. Jeg vil fandme have der mere motorcykler. Jeg har kørt altid. Men de år, hvor jeg har haft noget karriere, og da mine børn var små og sådan, der blev måske kun til et par tusind. Men jeg har altid haft den, og jeg vil gerne i gang og sige, og da jeg fyldte 50, tænkte nu skal jeg sammen være. Så fandt jeg på at lave sådan et motorcykelhotel, hvor man kunne sove i en skibscontainer. Copenhagen Biker Motel, ja tak. Pæsgod idé, slet ikke. Og jeg havde 700 overnatninger fra 38 lande, og det var spændende. Fik jeg kørt motorcykel? Not so much. Så det var heller ikke. Og jeg har fandme ikke rigtig haft noget penge og noget og dingeling. Så får jeg købt en Honda 600 og begynder at køre det her offroad, og det blev jeg jo helt tændt på. Oppe i Sverige med nogen. Den brændte så desværre af. Så har jeg et par svære år, lad mig sige sådan. Jeg bliver lidt mundtør her. Jeg har et par svære år, lad mig sige sådan. Og der var ikke rigtig penge til motorcykel. Så får jeg sælger noget af mit hus og får lavet en ombygning. Og så får jeg simpelthen råd til at købe den her brugte GS 1200 nede ved Jens Vinter. Det var fandme et rand, men det er det bedste køb, jeg har gjort nogensinde, fordi det satte mig, hun var stadigvæk sådan en demobike fra Turtex, så der sad noget rigtig fed affjedring på min mumie. Og det satte mig helt i gang. Fuck, man, det var fedt. Kørte. Og jeg startede faktisk også en YouTube-kanal, dengang Biker TV-kanal. Jamen, det blev, hvad det blev. Og det er for mig, ikke også, det er, at jeg vil dybest set hellere køre, end at bruge min tid på film. For det tager tid at filme. Og derfor har I set indtil videre, så holder jeg telefonen op, og så rapper jeg, og så er det bare fint. Men kørebilleder, og af, og køre forbi, og tilbage og hente kamera, og bop. Men omvendt igen, hvis jeg rigtig vil vise det, jeg oplever, selvom jeg faktisk ikke har en ambition om at komme til, altså det er ikke lykkedes mig, eller nogen andre endnu, i mit hoved i hvert fald, at genskabe det, jeg oplever, når jeg kører på min bike. Det kan jeg ikke, uanset hvor mange droner og alt muligt lort. Det kan ikke lade sig gøre. Men man kan give indtryk. Og pointen er, at det kræver altså, at man har lidt mere end en telefon. Og det er så kastet mig lidt ud i nu. Losing it. Always on the move. Fordi jeg synes også, det skal handle om noget. Og grunden til, at jeg kalder den losing it, det er fordi, jeg håber, jeg har boller nok til at filme nu, når det stikker af for mig. Fordi altså, jeg står der blabbedi, og er sød og glad, og gud, jeg sgu da ej, mand. Altså, det er 3 minutter ud af et døgn, ikke? Jeg er også en idiot. Jeg er også træt af det her nogle gange, og er bange og tuder og alt muligt lort, og det vil jeg egentlig også godt dele med jer. Når I har vist mig, at I er søde til at stole på, og I godt kan lide det, jeg laver, fordi det er også et kæmpe grænseoverskridende, der skal. Men jeg synes, det her er så fucking-tastisk, at jeg nærmest bliver nødt til at gøre, ikke også? I de der 44 år, jeg har kørt, der er det kraftet med det her, der har reddet min røv, og det er der, jeg har allerbedst. Og det er virkelig, virkelig mærkeligt. Men når jeg kommer op på den her, så sker et eller andet. Så er jeg tryg og glad. Og jeg vil også gerne inspirere i håb om, at der er nogle andre, der får sådan. Og jeg føler mig simpelthen så privilegeret over, at jeg har det her i mit liv. Virkelig. Over, at jeg kan rejse med, altså det er fysisk krævende, jeg får naturoplevelser, jeg møder spændende mennesker, jeg har kæmpe kraftoverskud, der er teknik, jeg kan nørde med. Det er det hele. Prøv at tænk, der er nogen, der bare spiller golf. Altså det er jo... jeg føler mig virkelig privilegeret. Og også, at jeg har gjort det, ikke også? Og det er det der med... jeg skulle også bare jo ønske... Jeg er ved at blive så gammel. Jeg kender fandme mange, der går hen og dør, mand, før de er kraftedeme for, når de kommer på pension og skal til at hygge sig, så bliver de syge. Så jeg har grebet chancen at gøre, før jeg bliver syg. Færdig. Og det koster en helvedes masse penge, og jeg er ligeglad. Det må jeg fandme gøre, fordi jeg synes, det her det er vigtigt. Og det er jo nemt at sidde og sige, men jeg har haft en mulighed, og den har jeg grebet. Og nu kører jeg. Og det vil jeg gerne dele. Jeg købte jo den her Ducati, gav mig selv den i 60 års fødselsdagsgave. Den har jeg kørt 68.000 på i 23 og 24. 36 det første år, 32 det næste år. Og det var mest fordi, den stod på værksted sidste år. Jeg har en ambition om, at inden 25 år over, så har han rundet 100. Så må vi se, om det lort, det kan holde.
Men det her, det er en introduktion til min kanal. I går, det er svært at styre, det stejler afsted, mand. Det er en introduktion til min kanal, hvor jeg gerne vil dele det her med jer på en lidt hvad kan man sige, lidt mere dybdegående måde. Og jeg har et onboard-kamera, jeg har et hjelmkamera, jeg har min telefon, som jeg filmer på nu, og så har jeg sådan en Insta360. Og det håber jeg kan bygge nogle spændende rejsereportager. Og af den grund er jeg taget til Marokko. Fordi det er fandme svært at gå rundt hjemme i Valby og filme, mens man kører og ligesom lave det her. Og det her, det er faktisk, det er jo så det første afsnit. Og det skal jo starte med at introducere min motorcykel og mit udstyr og min bagage. Og den her video skulle faktisk også have været optaget hjemme. Det er han ikke blevet. Men nu stiller jeg lige om til Valby for 2 uger siden. Det her, det bliver så faktisk min første video på kanalen her. Velkommen til. Det hele tager udgangspunkt i motorcykel. Så jeg tænker, jeg vil starte med at præsentere damen. Så fantasiløs som Dougie. Mumi, som nogen måske kender, hun står derovre bagved. Men jeg tog bare lige herud, fordi der er jo stadigvæk februar og piskoldt, hvor man lige kan se, hvor smuk den er i sin helhed. Fordi nu er den rigtig lækker og har fået nusset, og sådan har ikke været ude at køre længe. Skal den næste uge. Men hiver den lige ind i værkstedet. Så tager vi hul på derinde, hvad der sidder på. Og det er så mit værksted. Det her, det er jo, jeg har jo ikke så meget plads. Men det jeg har, det er mit. Og jeg har fået sat sådan en varmepumpe op, så der er faktisk ret fint der. Og som I kan se, så er der masser af lys. Ja, lad os gå i gang. Start med forenden. Ja, der sidder nogle fælge. Det er bare tubeless, som i virkeligheden er Excel-fælge, men slangeløs italiensk lavet. Så er der sådan nogle beskyttere der til bremskaliberen, så den ikke får flere bry. Så sidder der også, der sidder der en beskytter på ABS-sensoren. Så har jeg faktisk skiftet forskærmen. Se der. Den er jo født, min model her, den er jo født med sådan en lille skærm, men det her det er fra en rally. Men så har jeg jo skulle sætte beskyttere på her. Så de sidder der også. Så sidder der, man kan se her, sådan nogle 3D-printede dæmmer, der bare lige beskytter det øverste af gaflen. Yes. Så er der sådan en lygtegrill på her. Den er jo fuldstændig uundværlig. Ja, så sidder kameraet. Der er mange, der spørger om. Det er et Inno dashcam, sidder der. Og der sidder et der. Og i det øjeblik, jeg drejer tændingsnøglen, så starter den bare med at filme. Færdig. Så sidder der 512 GB i. Det er til 18 timer, både for og bag. For er i 4K, bagud er i 2K, og så ligger der en mikrofon under sædet. Det er skide godt. Og så har man, bare lige for at få den afsluttet, det skal nok komme tilbage til det, så er der en knap heroppe, som man under kørslen ligesom kan dashe på. Og så putter den pågældende fil, den er ved at optage, putter den så ind i en bestemt folder, så man ikke skal lede efter det. Yes. Det sidder der. Så sidder der et par auxiliary light, som hedder de Ruby. Det er nogle amerikanske. Jeg skal ikke spørge hvorfor. De lyser kraftigt, fuldstændig ligesom Denali, og er på hornet også. Så er der andet kåbeglas på. Et væsentligt højere end det originale. Jeg skal huske, hvor fanden det er fra. Og handguards, Barkbusters, nu i Winter Edition. I skal selvfølgelig have dem her på. Nu der er forholdsvis koldt dernede om morgenen og sådan noget. De er super effektive, altså i forhold til kulde. Man kan se, derinde sidder bøjlen jo. Altså, man kan sige, den grundlæggende beskyttelse er der. Det der er jo sådan en lille samlet sammenbunke for nogle af de ting, jeg skal have med. Kåbeglas, Barkbusters, spejle er der også lavet på. Og så sidder der styrtbøjle. Det er så en original Ducati med små modifikationer. Så derinde og herned til de her to nogle, jeg lige har sat på, fordi så passer det med, at min førstehjælps dæmmer, den simpelthen lige kan sidde og så sætte sammen, eller sætte fast med sådan et par stropper. Så det er sådan en fleksibel løsning. Fan har vi her noget hernede? Jo, der er også en anden, somgard på, noget kraftigere. Der sidder noget beskyttelse herinde. Se. Bum. Så har jeg sat den her på også til at, beskytte støttebindskontakten.
af bitter erfaring. Selvfølgelig, den uundværlige, den har jeg lige skiftet, dem har jeg kværnet 3 af dem der. Så er der nogle pivot pegs, der kan gå 30 grader til hver side, når man står op. Det er godt, når man ikke er så dygtig til at køre ligesom mig. Og så sidder der så faktisk Tractive Extreme affjedring, både for og bag. Forgaffen kan man ikke se det, man kan se, der ligesom sidder der. Det er fandme nok de bedste penge, jeg har betalt. Wunderligt komfortsæde med sådan en cool cover ovenpå. Jeg fik simpelthen så ondt i røven af de originale sæder. De var simpelthen vildt dårlige, altså. Hvad fanden har vi mere? En chain guard. Så er der lige sådan jeg har lagt et læderrem herind, og det virker, fordi den havde så meget kædeslag-lyd. Tak. Jeg har jo en lille smule OCD. Mig måske. Det har jeg løst, vel ligger sådan et stykke læder derinde. Crazy, men det virker. Jeg fik lige øje på den der, det er til min bagage, bare lige et lille beslag, jeg lige har lavet for at kan gribe den. Hvad fanden har vi mere? Flyttet nummerpladen lidt, det kan man ikke se, men det er den. Og så har jeg købt sådan en bagperron her. Hvad fanden hedder det nu? B&B Offroad, et australsk firma, som gør det med en hånd. Ja, det er flot. Og lige sætte sådan en stribe i her, for at de ikke hænger af flagre. Bum, så er der sådan. Og der ligger mit kendte reb. Det ligger der over mine 30 meter. Det ligger ringlet op hernede i, fordi det skal ikke have fat i så tit. Fordi når nu jeg har oppakning, men det er sgu meget bladret den her, ikke? Bum. Og når nu jeg har oppakning på, så kan jeg ikke rigtig komme til den her, medmindre jeg skal tage det hele af. Dem her har jeg også selv lavet nogle beslag på. Det er sådan nogle krigerstropper. Og det passer, at nu når min revolvertasker sidder nede, så kan jeg faktisk få fat i den her. Når nu, det sker jo, jeg skal løfte den skide motorcykel op. Ja, hvad har vi mere? Endnu en beskytter til sensoren, ABS-sensor. Så er også sådan en udstilling på, det er sådan arrow potte. Ja, det der det er hjemmegjort, og det er fordi, at den smelter blinklyse. Og så snakker vi ikke mere om det. Det er ikke kønt, det virker. Så sidder der en lille beskytter der også til reservoir til bremsevæske. En lidt kraftigere hernede til hele bremsemasteren på fodbremsen. Ja, fodhviler. Fanden er der mere? Ja, der er også sådan en stroppe. Det er fordi, her hænger min nakkekrav under transport. Den kan lige gå dernede i, og så en strop her omkring. Bang, så falder den ene sted. Så sidder der hernede under en skotsk styrdæmper, som den er født med en. Og da jeg fik den her på, så fandt jeg ud af, at den er født med overhovedet ikke virker. Det giver eddermame en forskel. Lidt tykkere håndtag. Så har jeg bare en taske siddende her på den stang der, som også er for Wunderlich. Koster en månedsløn. Og så sidder der sådan en lille taske herinde bagved, man kan se. Sådan en lille taske, det gør der i hver side. Der ligger sådan en refleksvest og en regnhat og et kabel, så vidt jeg husker. Så har jeg en GPS siddende, min gamle, trofaste Garmin. Men så har jeg også købt en Android smartphone med DMD2, som er online. Det er den der jo ikke. Så det er sgu meget fedt. Og ligesom, kan man sige, kunne krydstjekke. Det har jeg faktisk rigtig tit brug for. Ja, den der kiggede vi på, den var til kameraet. Hvis man trykker en gang ned, så tager den et stillbillede, og hvis man trykker 2 gange, eller så er det omvendt, så lægger den pågældende fil i en mappe. Det her er til lygterne, til at tænde dem på, til at skrue op og ned og forskellige moduser. Det ser måske en lille smule rodet ud, men sådan oplever jeg det sgu ikke, når jeg kører. Det hele virker, jeg er jo meget funktionel. Altså, det er vigtigt, det ser godt ud, men det er vigtigt, at det virker. Altså, det kommer ligesom først. Og der er selvfølgelig nogle kompromiser, der må indgås der. Men altså, det var sådan i det store hele. Min Ducati-dame her. Som jo, altså i morgen, det var derfor. Ja, nu i morgen bliver hun jo sendt på lastbil til Marokko. Og så går der en uge, inden jeg følger med. Sådan ser den ud, når den er pakket. Altså nu er det en løst oppakket. Alle mine ting er ikke her i, de ligger op, så det er ikke helt rigtigt. Det er bare principperne. Tanktasken. Den kan have flere forskellige ting. Der ligger 2 liter vand nede i bunden af den, og så kan den ligesom ekspandere. Så har jeg sådan en lille lomme heroppe, hvor jeg har min pas og papirer liggende, altså ting,
som jeg tit skal bruge ved grænser og færger og alt muligt. Og så kan den som sagt klikkes af med 4 klik. Den sidder bare spændt på heroppe med sådan en rem rundt om, og så en lille strop hernede omkring, og så kan den ligesom klikkes. Den har også rygsækbeslag bagpå. Det er simpelthen altså min yndlingsdel, og den har jeg tit med. Jeg har også en mindre fra samme mærke. Ja, lad os lige få taget det med det mærke der. Fordi jeg ved godt, jeg har meget muskelgear og sådan, men det er der en grund til. Og det er, det virker. Jeg er jo superfunktionalist. Det må også godt se godt ud, men det skal satme du. Og det her, det har jo taget 5-6 år, og jeg startede med at købe en jakke og en tanktaske, og så et par bukser og sådan. Og grunden til, at jeg fortsætter med, det er, at det virker bare, og det kan sættes sammen på forskellige måder. Det er ligesom en lille smule Lego-agtigt, altså kan modelleres. Du ser, jeg har jo forskellige accessories, der hænger. Jeg har 2 af de her, revolver. En 40 liters og en 80 liters. Jeg tager 80 liters med til Marokko her, fordi jeg har sådan, det er bedre at have lidt i store poser, end at stå her for mig, at man ikke kan få ned i poserne, fordi man gerne, for det kender jeg sikkert godt, det er jo altid den der opvejning. Hvad vil man have? Lige om lidt, så viser jeg mit køretøj også, og igen, Moskva, ja, det er dyrt, men prøv at høre, det virker, og de er iskolde, de bytter, hvis det ikke virker. Altså, ja, okay, hvorfor så købe det? Nej, men må det gå i stykker, for eksempel. Jeg har fået byttet 5 ting på crash warranty, altså hvis der bliver slidt igennem og så videre. De har ydet mig service 3 gange, fremsendt nyt tøj ude i verden, hvor jeg har brug for det. Det kan man ikke leve af, men grundlæggende er det super fede produkter, og de fungerer, og de udvikler sig hele tiden. Det synes jeg er fedt. Det er derfor, jeg har valgt Moskva. Men tankkasten, ja, var den centrale del, og bagpå sidder revolveren, som jo bare er en harness, der er smidt over sædet, fæstnet 3 steder, ind derinde under, og så sidder der bare sådan en strop her, der ligesom holder den ind til, så den ikke slasker. Der sidder som sagt 40 liter øverst, og så er der 4 liter nederst. Den her er der en værktøjsrulle i. Og herover igen. Og det handler om, at jeg prøver at få de tunge ting nederst. Så det er ligesom, men den hænger der. Der er noget benzin, modsat udstillingssiden, og dækjern og nogle forskellige ting, og er der så også en pose. Backcountry 30 liter, der sidder her bagpå, er også ret central. Den har jo som udgangspunkt beavertailen, som alle Moskvas ting. Og indeni er der de her vandtætte lommer. Den her, den bruger jeg for eksempel til mine kabler. Og de er velcroet på. Og sådan en her, hvor der kan ligge på det så. Og så kan den jo, altså det er jo det, der ligesom er meningen, at man kan bygge den op. Den kan åbnes i begge ender. I virkeligheden er det bare en pose med en låge i begge ender. Det her, det er jo støttebenssiden, så det her, det er rigtig tit hvis jeg skal smøre mad eller gøre et eller andet, så har jeg ikke et bord, men jeg har sådan en lille hule her, hvor jeg kan stå og gøre forskellige ting. Ja, så er der feltkøkken her. Bum. Man kan nok bedre se her, hvordan det hele virker. Altså, det er faktisk en helt ny taske, den her. Det er en 30 liters, jeg har en 40 liters i formen, derfor det hele ser så fint ud. Ellers er det bare stukket ind, og så har jeg de her kasser inde i. Og de købte i Biltema. Og det geniale ved dem for mig, det er, at det her, det passer fuldstændig med radiusen til min laptop. Så jeg har sådan 2 derinde i. Og inde imellem dem, der ligger min laptop. Så det er ligesom mit safe space herinde i. Der kan ligge ting, der kan gå i stykker, og sådan, som jeg selvfølgelig ikke har mange af. Men den er ligesom en central del af den her taske. Og så ligger der sko med den enden der, og tøj, og så mad og så videre heroppe. Men jeg er meget systematisk, når jeg kører, så det er svært ligesom altså lige nu er den bare lige mokket op, fordi den skal smides med lastbilen i morgen til Marokko. Men altså, når det kører det her, så er det bare helt stramt og helt tight, og jeg rækker ud og ved, hvor alting ligger. Det kender I også godt. Der skal lige gå et par dage, for den sætter sig, som vi siger.
Men altså, det var i det store hele, sådan som jeg håndterer min opbrækning. Og den kan skaleres op, den der over 30 liter, har en 40 liter også, og der kan jo bygges på, men den prøver ligesom alle andre at holde det nede. Men ja. Det blev en lidt abrupt afslutning. Næste afsnit, der snakker jeg om mit personlige gear og får motorcykel afleveret op ved Adventure Ride. Til fusserne! 4,5 timer. Og det her, det var simpelthen første afsnit af den her YouTube-kanal, som jo slet ikke er sigende for, hvordan den bliver, fordi der er jo ingen action her, det er bare noget bla bla. Men jeg synes egentlig, det er meget godt afsæt. Tak fordi du så med, og jeg håber, at det her, det kan et eller andet, og like modtages, og subscriptions og alt det der. Fordi lige nu, da jeg uploader i hvert fald, der er der jo ikke rigtig nogen. Det håber jeg, det kommer bagefter.